Tre kampe, tre sejre. Den bedste sæsonstart siden 2008. Vi kan vel ikke tillade os at være andet end tilfreds. Men vi er godt tilfreds med de point, vi har fået indtil videre. Men vi er også godt klar over, at der er mange ting, der skal forbedres. Der er nogle ting, vi arbejder på at få ind i vores spil, og så er der også nogle ting, som vi kan se, vi skal have ud af vores spil i forhold til, at vi har fået for mange gule kort og to røde kort for mange også. Så der er masser af ting, vi stadigvæk kan lægge på og kan forbedre, før jeg sådan synes, at det har været helt fantastisk. Men der er selvfølgelig, vi er glade for de point, vi har fået, og nu kommer der et par svære tests her de næste par kampe. Hvis vi lige runder kampen mod AB, foran 5-0 efter 21 minutter, en mand i undertal. Der handler det vel bare om at køre den stille og roligt hjem derfra, eller hvad? Nej, det synes jeg ikke, det gør. Altså, det handler fortsat om, at vi skal holde 0 og holde dem fra chancer og lægge så meget tryk på, vi kan med 10 mand. Uden at det bliver sådan en kamp, som bare bølger frem og tilbage, hvor vi kører den ene omstilling efter den anden, og så angriber de. Altså, for det kommer til at suge for mange kraft ud af os, men at vi forsøgte at holde lidt fast i bolden i undertal, så vi også hviler lidt med bolden en gang imellem, og så stadigvæk forsøgte at jage det næste mål, men med en lille smule mere kontrol. Og det synes jeg, vi gjorde lidt bedre, end vi gjorde sidst i Fuglefjord, hvor vi også var en mand i undertal, men hvor kampen blev lidt for meget på deres præmisser. Ja. Så er der mange af dem, der får taletid i medierne. De siger, at vi er for afhængige af en enkelt spiller. Vi behøver selvfølgelig ikke nævne, hvilken spiller der er tale om. Men hvad siger du til den vurdering? Jamen, det må de vurdere, som de vil. Altså, jeg synes, at vi har et godt hold, hvor der er mange, der er shiner og gør det rigtig godt. Det er klart, når man laver en præstation, som Adrian gjorde her forleden, jamen, så stjæler man en masse overskrifter. Så det er klart, så kommer der en masse fokus på ham. Og det er fortjent også. Men jeg synes også, der er rigtig mange andre på holdet, der præsterer rigtig, rigtig godt og har gjort det, ja, siden jeg startede. Og som tager et rigtig stort ansvar for netop at give Adrian mulighed for at træde karakter. Så det, der går nok lidt længere tid, før folk sådan får øjnene op for det. For det er klart, med de præstationer, han laver i øjeblikket, jamen, så stjæler Adrian selvfølgelig en masse fokus. Så er der kampen i åren. Wuchinger, det er en lidt anderledes modstander end dem, vi har mødt indtil videre. Hvordan ser du på den kamp? Jamen, det bliver en god test for os, for at se, hvor langt vi er. Og jeg håber, at vi kan gennemføre kampen 11-11, så vi også kan få udbytte af noget af det taktiske træning, vi har lavet gennem et stykke tid, som selvfølgelig bliver noget andet, når man spiller 10-11 i størstedelen af kampen. Så er det en god modstander, som også har fået en god start med et meget rutineret hold, som har prøvet meget, og med dygtige individualister, hvis de får tid og plads. Så det skal vi sørge for, at de ikke får, og lægge dem under tryk, som vi var gode til at gøre, da vi mødte dem for nogle uger siden i den sidste træningskamp. Tak skal du have, og god kamp i morgen. Tak.